Når du er bange for noget i den virkelige verden, så er det frygt. Tandlægen for eksempel. Eller en muskelhund. Sådan er det ikke med angst. Angsten er frygt for det ukendte. Kierkegaard giver et eksempel. Du befinder dig på randen af en afgrund. Frygten for at falde får dig til at holde afstand. Alligevel suger det i maven, fordi du ved, at hvis du ville springe, så kunne du. Du har friheden til at lade dig falde. Du har muligheden for at gøre det forfærdelige. Måske kender du ikke dig selv godt nok, og det gør dig angst. Angst kan være noget skidt, som man spiser piller for. Men angsten kan også være nyttig. Den er en del af samvittigheden. Skal jeg hugge penge i den tegnebog, jeg finder på gaden? Skal jeg sladre om en af mine kammerater, hvis jeg får en fordel af det? Vi mærker angsten, når vi møder muligheden for at handle ondt. Ligesom feber er kroppens forsvar mod sygdom, så kan angst være sjælens naturlige forsvar mod det onde.